og hjertelig velkommen indenfor til Gretes Helte, det første program. Jeg er Mads, og ved siden af mig sidder Mutti. Helmut. Velmødt. Høbel. Hold nu kæft. Du ødelægger det. Ja, det her det er vores første sådan rigtige blog, og hvad skal man sige? Vi skal i dag snakke om noget, der er sindssygt vigtigt for menneskeheden. Og vi er jo ved at gå en tid i møde, hvor vi skal til at have mere sol. Og derfor så er det vigtigt, at mennesket går udenfor og begynder at gå ud i solen og lade sin pigment blive voldtaget af solen. Men gælder det alle folk? Det gælder alle. Alle elsker sol. Jeg gør ikke. Hvorfor? Jeg bliver rød. Hvad med folk, der ikke kan tåle det? Alle kan da tåle sol. Nu bagler du vist. Nej. Ved du hvad, Mads, prøv at høre det der. Hvad? Du kan da ikke sige, at alle... Du kan da ikke sige, at alle kan lide sol. Nej, men det er vigtigt, Hvad med folk, der kan... Nej, prøv. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, det er vigtigt, at man kommer udenfor i solen, og man bliver brun, og man bliver lækker, og Hvorfor er det vigtigt? man bliver repræsentabel over for sin modpart. Det kan man sgu godt se. Hvad fanden laver du? Hvad fanden er det, du laver? Har vi ikke lige siddet og aftalt inden, at vi trykker på den der record-knap? Jo. Der, at du ikke skal drikke øl foran kameraet? Tænk på, hvilket signal vi sender! Nu kan... Du snakker om sådan noget fucking kedeligt noget, jo. Jamen for helvede, vi skal ikke drikke øl! Aftalen var, at når vi skulle lave den her blog her, så skulle vi ikke drikke øl foran kameraet. Tænk på, hvilket signal vi vil sende! Det går fuldstændig. Det går op i hatterbladet. Op i hatterbladet, det her. Og har du måske taget nogen med til Mark og mig? Ja, det har jeg faktisk. Så det er ordentligt. Nå, han må ikke selv tage, eller hvad? Ved du hvad, du er kraftedeme så dum, så ikke engang en p-vagt, han ville give dig en parkeringsbøde i. Frygt for at få min liv ned med dig. Kan du så komme væk? Hej, jeg skal lige åbne møllen, så jeg skal lige have noget at drikke. Men det er stadigvæk vigtigt at gå udenfor i solen. Tak for i aften, og vi ses måske i næste uge. Prøv lige lidt. Jeg synes faktisk, du skal have Gretes Heltes dumme pris. Dumme Pris, den dumme pris. Har du lige på billeder? Eller dumme pris. Du skal have sådan en dumme bøde. Jeg synes satan ikke, at du har været dum svin i aften. Du har sgu lige for greven af mig. Nej, jeg har ikke gjort en skid! Det er også lige meget. Vi er stadigvæk aftalt det. Prøv at se her. Prøv lige. Jeg har dem her sæt solbriller, som der er blevet fundet på gaden. Dem skal du altså bære i resten af det her program og næste program. Sådan er det. Næsten 10 sekunder. Ja, næste program. Kæft for et klæde, der ingen. Jeg har faktisk en. Nu hvor vi har snakket om dumme ting, og så har jeg en ekstra en. Så er det her næste gang fint. Så er det næste gang fint. Jeg kan leve med lorte. Stay tuned her på Gretes Helte. Hej det!